Velkommen til episode 1. Vi tager noget morgenmad. Noget let morgenmad. Prøv at se her. Vi tager lige, ved I hvad, et par kiks, ikke også? Det er godt. Ovenpå, sådan lidt rundt på den. Sådan her. Og så sådan. Vi giver morgenmadsdrengene. Rundt på begge tallerkener. Og så tager vi appelsinjuicen og nogle glas. Det skal være for koncentrat, ellers er det ikke godt appelsinjuice. I morgen skal larmen i baggrunden, det er vores fugle. Min fugle, vores fugle. I begge glas. Så tager vi sådan her, og denne her. Husk at sætte den i køleskabet, så mor og far ikke bliver sur. Det kan vi jo ikke have, vel? Så må I ikke spise jeres morgenmad. Så tager vi det med her. Nej, skal vi have smør på først? Nej. Ved I hvad, så tager vi bare det med her. Hvis man godt vil gøre det på en langsom metode, så tager man noget smør og smører det ud på dem først, og så putter det pålægtschokolade på. Men vi er utålmodige. Vi putter bare pålægtschokolade på dem. Vi tager denne her på ladet. Knækker den midt over. Knækker den af. Knækker den af. Knækker den af. Ja. Så prøv at se her, nu tager vi lige. Prøv at se her. Det er bare blondes, lille blondes. Aner ikke engang, hvad det betyder, så ikke spørg eller nede i kommentarerne. Prøv lige at se her. Så med det her, så har I morgenmad for 2.